Redningsvesten findes under stolen. Træk vesten over hovedet. Læg båndet rundt om taljen. Luk spændet og stram båndet. Først når du forlader flyet, skal vesten blæses op ved at trække i stroppen. Brug mundstykket, hvis luftmængden skal justeres. Nødgangene bagerst over vingerne samt i den forreste del af kabinen er alle markeret med oplyste skilte. Lys i midtergangen vil vise vejen ud. Læg mærke til, hvor din nærmeste nødgang er. Den kan være bag dig. Ved en evakuering skal håndbagagen efterlades ombord. Du må gerne benytte elektronisk udstyr og vores netværk, så længe flytilstand er aktiveret under hele flyvningen. Hvis du oplader elektronisk udstyr, bedes du overvåge din enhed under opladning. Kontakt besætning, hvis enheden bliver varm eller begynder at udvikle røg. SAS-flyvninger er røgfrie. Dette inkluderer brugen af elektroniske cigaretter og gælder også på toiletterne. Besætningen er ombord for din sikkerhed, og det er vigtigt, at du følger vores instruktioner.